Nej, det er flot, hva'? Ja, jo, jo. Det er helt pænt. Og de der mennesker, de står bare toget og lige ud på ski. Mm. Sådan er det meget i Norge. Okay. Og så kom du til den der by der? Bergen, ja. Så kom jeg til Bergen. Den er også meget pæn, hva'? Med de der... Ja, den er helt pæn. Bryggen hedder den der. Og hvem er så det? Det er Holberg. Hvorfor står han der? Yeah, fordi han er født i Bergen, tror jeg nok. Det må han jo være, ellers ville han ikke stå der. Nej. Hør, vi kan jo... skal vi ikke prøve at undersøge lidt om ham? Åh, altså Google og sådan? Ja, ja, sådan en rigtig undersøge, du ved, ikke også? Juppi! Hvis du lige... Ja! Yeah. Prøv lige... hvis jeg lige må, så skal du se her. Hvad skriver du? Jeg skriver teatermuseet. Må ikke de har noget, som børn kan forstå? Noget om ham Holberg der. Jo, prøv at se her en gang. Mm. Her er noget, den prøver vi da lige. Skal vi ikke prøve den der? Yeah! Jamen, den ser da meget sjov ud, ikke også? Ja. Yeah. Prøv at høre, jeg giver den lige fuld screen, ikke også? Så. Mm. Hopla. Wow! Holberg er født i Norge, i Bergen. Bergen ligger på den norske vestkyst, og der var gang i den, da Holberg var knægt. Drengene tampede hinanden gule og blå. Der var tre grupper, der sloges mod hinanden. Der var købmændenes drenge, de var som regel tyskere, og så var der to grupper af norske knægte. Søofficerernes drenge og latinskolens drenge. De tre grupper lå ofte i krig mod hinanden. Den lille Ludvig Holberg deltog sjældent. Man kan sige, at det er underligt, at man kalder Holberg for en dansk forfatter. I Danmark i det mindste. Når han nu er født og opvokset i Norge. Men det skyldes tre ting. For det første var Norge en del af Danmark dengang. For det andet skrev Holberg på dansk. Når han nu altså ikke lige skrev på latin. Og for det tredje flyttede han fra Norge allerede som pur ung mand og vendte ikke siden tilbage. Det meste af sit liv tilbragte han i København. Han har dog nok talt med en ret kraftig norsk accent. En gang, hvor han lige var flyttet til Danmark, blev han stoppet af nogle betjente på stranden. Han var ude at gå en tur langs Øresund. De havde hørt Holberg tale og troede, at han var en svensk spion. Hallo, de der! Går de og snakker svensk? Nej, det gør ikke jeg. Nu er svensk og norsk jo ikke det samme, men for en betjent, der frygter spioner, kan det sikkert komme ud på et. Bergen var på Holbergs tid proppet med liv. Byen var en del af et meget stort netværk af handelsbyer, de såkaldte hansesteder. Og der foregik faktisk langt mere handel i Bergen end i Danmark-Norges hovedstad, København. Også selvom Bergen kun var halvt så stor. Åh, hvor se, det ligner det billede, som vi... Nu ser vi det her, ikke også? Nå. Når lille Ludvig gik ned på havnen, så kunne han foruden tyskere og nordmænd møde hollænder og englænder og franskmænd og mange andre nationaliteter og folkeslag. Holberg siger selv langt senere, at det var som Noras ark. Med andre ord, som om hele verden var repræsenteret på et enkelt lille sted. Og sådan et menneskeligt Noras ark er sikkert godt at have oplevet, når man senere skal skrive skuespil, der jo netop handler om, hvordan mennesker er over for hinanden, og hvordan de snakker sammen. Det livlige Bergen har måske også givet Holberg lyst til noget andet. At rejse. At se de steder med egne øjne, som de mange forskellige mennesker kom fra. Han rejste både til Amsterdam og Oxford og Paris og Rom. Holberg havde ikke så mange penge på sine rejser. Han forsøgte faktisk at løbe fra en kroregning på et tidspunkt, men blev pågrebet af krofatter og havde værsgo at betale i klingende mønt. Holberg gad ikke rende rundt og være en fattig digter, eller en fattig studerende, der blev tvunget til at løbe for regningerne, bare fordi han var kommet til at sove og spise lidt for godt. Han ville skrive bøger, der solgte. Han ville lave skuespil, der var populære. Han ville skrive historiebøger. Jo, sådan nogle skrev han også, som alle folk ønskede at have stående i deres bogreol. Hvis de altså havde en bogreol. Og projektet lykkedes. Holberg blev en rig mand. Og han blev en meget populær forfatter. Og han blev professor og elgammel og baron og det hele. Men al den succes kom ikke af ingenting.
Holberg var myre flittig. Han fik aldrig nogen børn, så på den måde blev han sparet for en masse besvær og en frygtelig masse larm. Derfor kunne han også koncentrere sig om sine bøger, som han faktisk et enkelt sted har kaldt for mine børn. Åh, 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 lille pusse, pusse. De mest kendte af Ludvig Holbergs børn, i hvert fald i Danmark, det er jo skuespillene. Komedierne. Jeppe på bjerget, Erasmus Montanus, den politiske kandestøber, og hvad de alle sammen hedder. Han skrev mere end 30 af dem, og de er til 15 mest populære inden for blot 2 år. Drømmer jeg, eller er jeg vågen? Folk grinede hans dialoger og idéer, og det gør de stadigvæk. Og hvordan kan det egentlig være? For at kunne skrive noget, som folk stadig synes er sjovt, så mange hundrede år efter, skal man nok have fat i noget, der har med menneskets natur at gøre. For menneskets natur forandrer sig ikke. Der har altid været mennesker, der godt kan lide at puste sig op og gøre sig til mere, end de er. Der har også altid været mennesker, der er bange for det nye. Og der har også altid været folk, der er så begejstrede for det nye, at de glemmer at tænke sig om. Og det er den slags typer og karakterer, Holberg er en mester til at finde og sætte i scene. I en af hans komedier møder vi en ung mand, der er så studeret, at han slet ikke gider hedde Rasmus Berg længere. Næh, han ønsker at hedde Erasmus Montanus, fordi det lyder finere. Det hedder stykket så også. Erasmus Montanus. Erasmus har været i København. Her har han fået proppet sit hoved med så meget latin og logik, at det er lige ved at eksplodere. Hans stakkels far og mor er bare simple bønder, så de har ikke en chance for at forstå, hvad det er, deres søn snakker om. Men Erasmus er ligeglad. Ja, han nyder vel netop, at de ikke forstår, hvad han snakker om. For dermed skiller han sig ud. Der er en meget berømt scene, hvor han med logik gør sin mor til en sten. Det foregår sådan her. Mor lille, jeg vil gøre jer til en sten. Ja, snak! Det er end mere kunstigt. Nu skal I få det at høre. En sten kan ikke flyve. Nej, det er vist nok. Undtagen, når man kaster den. I kan ikke flyve. Nej, det er også sandt. Ergo er mor lille en sten. Men hvorfor græder mor lille? Ach, jeg er så bange, at jeg bliver til sten. Mine ben begynder at blive kolde. Giv jer tilfreds, mor lille. Jeg skal straks gøre jer til menneske igen. En sten kan ikke tænke eller tale. Jeg ved ikke, om hun kan tænke, men tale kan hun ikke. Mor lille kan tale. Ja, gudskelov. Som en stakkels bondekone kan jeg tale. Godt. Ergo er mor lille ingen sten. Åh, det gjorde godt. Nu kommer jeg mig igen. Holberg tog noget meget vigtigt med sig hjem fra sine mange rejser ude i Europa. Og det var ikke kun grimme souvenirs, små modeller af dit og dat. Næh, det var idéer. Nye tanker. Hvad var det for nogle nye tanker? Man kan sige, at det gik ud på at bringe lys ind i de mørke kroge. Kortet her er sådan cirka for Holbergs tid. Og se, hvor blegt og ufærdigt Nordamerika ser ud. Den slags hvide pletter vil man gerne gøre noget ved. Så europæerne drog ud i verden for at kortlægge den. Verden skulle måles op og skrives ned. Ja, jeg får den til... holder du ordentligt fast? Og så får jeg den til 43,5. Vi siger bare 43. Man gik også i gang med at undersøge menneskekroppen. Et ret godt eksempel er en englænder ved navn William Harvey. Han opdagede, at hjertet både pumper blod ud i årene og hiver det tilbage igen via venerne. At det altså er et kredsløb. Det havde man ikke fattet en bjæl af, før William Harvey opdagede det. Den slags opdagelser gav folk en enorm lyst til at bruge såkaldte videnskabelige metoder, i stedet for bare at sætte sig i lænestolen og gætte og digte på livet løs. Og det er det, der menes med at bringe lys ind i de mørke kroge. Man brugte allerede på Holbergs tid ordet oplysning. Og siden har man da også fundet på at kalde hele tiden, hele 1700-tallet og lidt til, for oplysningstiden. Det var ikke bare Holberg, der skrev som en besat.
Det var virkelig blæksmørende århundrede, som er en spøgefuld der kaldt perioden. Jo, avisen var også en ny opfindelse på den tid, og Holberg læste flittigt i dem. I Danmark er det mest komedierne, Holberg er blevet kendt for. I Norge er det i høj grad historiebøgerne, der har skaffet ham berømmelse. Og i resten af Europa er det sådan en fortælling som Niels Klim. Den bør man altså læse, når man engang får tid. Og det behøver ikke lige være denne version. Der findes mere børnevenlige udgaver. Fortællingen handler om en ung mand, Niels Klim, der falder ned i et hul i et bjerg uden for Bergen Cement. Ups. Niels Klim opdager, at der inde i jordkloden svæver en anden planet. Ej. Og den begynder han så at undersøge. Jo, det er en forunderlig rejse. Han kommer blandt andet til et rige med talende træer, og til et land med menneskelignende skabninger, der er specialister i at prutte. Og det er jo skægge idéer. Men det er ikke bare de rene løjer. Holberg havde pakket samfundskritik ind i den fantasifulde fortælling her og der. Man måtte nemlig ikke være alt for kritisk over for det bestående. Man blev nødt til at omskrive sin kritik, ellers kunne man risikere at komme i fængsel. Nå, vi kan nok forstå. Jeg bliver nødt til at gå. Ud og tigger, jeg er sikker på, at vi nok skal få fede tider, hvis jeg gider i de næste par dage. Men jeg skrider. Jeg må videre. Tak for kaffe og kage. Far, er den slut nu, tror du? Åbenbart. Altså, det var virkelig en god film. Den sluttede lidt mærkeligt, men vi kan jo google altså slutningen, om man så må sige. Hvordan døde Holberg og alt det der, det synes jeg mangler. Altså far, når vi alligevel er der, så kunne vi se de der kattefilm, jeg hele tiden har snakket om. Du skal se, hvor de falder ned af bordet. Det er så grineren. Det gider jeg simpelthen ikke at se. Nu synes jeg, nu altså, googler far, vi... Far, man behøver ikke at lære noget hele tiden, vel? Jo. Nu googler vi Holberg, hvordan han døde og så videre, okay? Okay.